Vi står her i dag efter at have tabt med 4 i en kamp, hvor jeg egentlig ikke føler, at vi sådan er helt tæt på noget tidspunkt efter det 12. minut. Jeg tror, jeg tager en timeout efter et par minutter, eller efter 7-8 minutter, hvor de lige laver to hurtige mål. Prøver lige at snakke om nogle taktiske ændringer i vores defensiv. Det går så ud i, at vi får to hurtige mål imod os, og så ligger vi ind lidt efter derfra. Og var de næsten kun nede med 3-4 stykker resten af kampen. Så jeg synes, at vi er lidt for langt væk i dag. Stor ros til vores angrebsspillere, vores ankomstfase. Det virkede super godt i forhold til, at det ikke har fungeret så godt i andre kampe. Lidt skuffet over vores defensiv, at vi ikke rigtig får fat i det dag. Men sådan er det jo, når vi ikke præsterer i 60 minutter i begge ender, så vinder vi desværre ikke. Men man står igen lidt på følelsen af, at vi er der næsten, men er stadig langt fra. Så super ærgerligt. Næste kamp, Aarhus United ude. Jamen, vi må hjem og træne for at blive bedre på nogle ting, og det er det, de næste uger står på. Så tak for støtten.